What the fuck? Du Uno Mail, Bro. Was? Fuck Uno Mail, du er. Hvorfor? Jeg ved ikke, jeg tror bare... Fuck, man, jeg troede, jeg var weird. Du Uno Mail, fuck. Fuck, du tør noget hurtigt, eller hvad? Jamen, jeg tænkte bare, what? Hvad sagde han? Hvad gjorde han? Han tjorde... Det gælder lige. Nå!